Okay, der er ikke så meget. Sådan der. Så skal vi åbne munden. Der skal være en mund. Fuck man, det kan man ikke. Det var det godt der. Nu har jeg et glas mælk. Vil du have et glas mælk? Nej. Hvor klamt. Det skal fandme ikke få det hjemme der, mand. Nej. Hvor I for helvede, mand. Det skal man ikke gøre hjemme. Det er fandme farligt der. Jeg kan få andre til at gøre det sidste skoledag. Er du med det? Så får de været Så har brækket. Ad. Ej, for fanden. Der var chips der. Det er sjovt nok, men det lugter faktisk godt. Ej. Var det en lim? Det er, man kan se der, hvad melon jeg lige har spist. Man kan se det her. Chips jeg lige har spist. Hold kæft, hvor klamt. Gå væk. Man kan se det her stykke æble jeg lige har spist. Man kan se det æble jeg lige har spist. Der er chips der jeg lige har spist. Hvor er det klamt. Men man kan se nogle af de nudler der. Nogle af de nudler jeg spiste så lige før. Ja, nej. Et stykke æble mere. Nej, det er den der, hvis jeg kan få noget mere snot ud. Der kommer kun kanel ud. Er du det så? Det må vist være det. Så det er sjovt. Det første det er at brække op, ikke? Det smagte ikke noget. Men så nu kan jeg mærke sådan, at jo mere jeg brækker op, så begynder jeg at brække noget mavesyre op også og sådan. Ja, men så stopper vi her. Så stopper vi her.